Hey dudes, det kommer her. Velkommen tilbage til 7 Days to Die, hvor Versinger forhåbentlig er blevet rask. Du lyder ikke rask, Versinger. Jo, jeg er helt okay nu. Jeg må ikke komme ned, please. Du må godt komme ned nu. Jeg har reddet basen fra zombierne, som du kan se. Men det kunne være fedt, hvis du også lige er med herfra. Jo, jeg kan godt hjælpe nu. Jeg er færdig med at være syg. Fordi det værste, der kan ske i en zombie-apocalypse, er, at man bliver smittet med influenza, ikke også? Det er bare så nederen, så kan man ikke så kan man ikke komme ud og lave alt det sjove. Så derfor så har jeg lige klaret ærten de sidste par episoder, og så er Versinger tilbage nu. Og Versinger, vi har store planer i dag. Først skal jeg lige vise dig, hvad jeg har lavet. Prøv at se her. What? Bacon? Hvad? Spiser du min bacon? Det er genialt, fordi jeg er faktisk sulten. Bacon og æg. Hvor er det hen? Det er godt, det her. Jeg har virkelig brug for. Og jeg har 10 bacon æg her. Ja, jeg tog kun 3. Jeg tager det ikke hele. Nej, jeg har taget det. Jeg har slet ikke spist noget i flere dage. Er du sindssyg? Jeg måtte jo ikke engang komme ned fra mit isolationstårn. Jeg skal lige se dig en gang på det der. Smitter du stadigvæk? Prøv at se hernede. Vi har 2 Dew Collectors nu. Mountain Dew Collectors. Bare Dew. Altså, der er kommet nogle huller i basen, Versinger. Er det en god idé at hoppe ned? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg har en let forståelse, men det går. Der er et stort hul her. Er vi ude? Nej, ikke rigtigt. Der er også et stort hul herovre. What? Det er. Der er ekstra døre, zombierne har valgt at lave. Og herovre er der også et okay stort hul. Og det, der er gået op for mig, er, ikke? Det, der er gået op for mig, er, at vi er nødt til at finde en federe base til næste gang, der kommer Blood Moon. Så ja, det er vi simpelthen nødt til at være sikkert. Den her base stinker. Oh god. Jeg har et sted, jeg skal vise dig, som jeg fandt sidst. Jeg ved ikke, om du er frisk på en lille udflugt, eller om du... Ja, jeg er klar. Prøv at se her. Er du klar? Eller har du noget, du lige skal ind, eller? Jeg skal måske have nogle sko. Og noget vand. Jeg har ikke nogen sko. Jeg har ikke nogen ekstra sko, det kan være fedt. What? Hvordan har du fået sko så? Jeg fandt nogle sko, mand. Altså, okay. Der var nogle sko. Okay. Jeg har lidt af hvert med her. Så jeg ved ikke, er du bare klar til eventyr nu, ikke? Ja, okay, nu er jeg klar. Er der mere vand, jeg skal have med? Jeg tager lige en vand med. Bare for en sikkerheds. Så har jeg 2 mad og en vand. Jeg har 5 på mig, så vi er good. Omkring 500... Jeg har glemt det. Jeg har glemt præcis, hvor det er henne. Men jeg fandt en freaking bunker. Og jeg fik ikke rigtig udforsket den, fordi jeg havde mega travlt. Og prøv at se dem her, Versinger. De her gode. Ved du, hvad man kan få i dem her? Du får honning. Nå. Honning! Fik du honning? Jeg har fået en jar of honning. Nice. Fordi så du bliver infected, ikke også? Så kan den fjerne 5% infection. Okay, fordi jeg har noget infection. Hvor meget har du? 26%. Jamen, så skal vi til at finde mange af dem der, tror jeg. Ja, okay. Den er gammel, at den siger treated infection. Ja, den fjerner 5%, så vi skal finde mange. Der er kun 20% chance for, at den dropper. Så ja, vi skal finde nogle stykker. Okay. God idé. Jeg brugte bare hele sidste episode på at finde træstik. Men okay, det kan vi godt. Ja. Nej, vi tager dem bare på vejen, og så tager vi derhen, hvor du... Ja, det tænker jeg også. Jeg tænker, vi lige prøver at se, om vi kan finde den bunker der. Og ellers så der er et sted, vi skal hen og loot, som jeg døde til sidst, fordi det var freaking sindssygt. What? Der var en zombie, der kunne løbe hurtigt, og det var slet ikke klar på, og så flækkede han mig bare. Ja, det var rimelig skræmmende. Så det skal vi hen og loot i dag. Han er stadig i live. Hvad? Jamen, jeg har ikke dræbt ham. Han dræbte mig, og så fik jeg mit loot, og så løb jeg eddermame med. Ja, og nu har han spist dig, så er han veludhvilet og frisk, og nu løber han sikkert endnu hurtigere. Det tror jeg hurtigt. Coleman's Drive-In, har vi været derinde? Jeg har ikke. Det er en drive-in. Det her, mand. Det her. Er det bunkeren? Det herinde, han er ham der, den farlige ned. Okay, prøv at jeg har en pistollers. Ja. Jeg er klar til at gunne ham ned. Hvor er han henne? Ja. Hallo? Ja, det ved jeg ikke. Men den er 4 hoveder, den her, ikke også? Det var herovre, han var. Har han 4 hoveder? Nej, den har 4... Det her sted har 4 dødningehoveder. Prøv at se her. Det hele gik ned herover, Versinger. Jeg var her, ikke også? Du får lige hele historien. Jeg var herinde, mindede min own business. Stod herovre. Og så brød han igennem her. Denne her. What? Og så kom han ind. Jeg ved ikke, hvor han er henne nu. Jeg giver mig så sikkert. Men jeg har ikke fundet nøgle eller noget til det her sted her. Så jeg tænker, det er det, der vi lige... Det der lige er vores missioners. Og hvis du ser ham der, så flækker du ham altså bare. Jeg gider ikke noget. Ja, jeg er klar. Jeg har pistolen og det hele. Jeg hører noget. Hvorhen? Der! Han kommer! Det er ham! Jeg har skudt ham. Ja, jeg var han ligner en abe. Okay, skyd ham lige igen. Sådan der. Har vi gjort det? 1000 XP! What? Og jeg fik også 1000 XP. Jeg skal lige harveste ham, mand. Så fik du noget fedt? Ja, mand. Droppede han noget fedt?
Ingen Jeg skid. fik ikke noget. Hvor er vi gode, man. Det var nok bossen, der var her. Der er stadig nogle zombier rundt omkring. Men, Det her er der i hvert fald. der er en freaking hund hernede. Den er ikke let! Stab it! Stab it! Stab Stab it! it to death! Og for helvede. Sådan der. Got it. Er den død? Ja. Jeg har også fundet ud af, at hvis du croucher, og de ikke har set dig, så laver du 3,5 gange mere skade. What? Hvad fanden er det der? Hvad er det der? Jeg har ikke flere skud. Det Det var en god start. Okay, det er godt. Hvad fanden er det der? Stop! Jeg ved ikke, om man skal skyde den ned i benet. Jeg skyder den i numsen i stedet for. Jeg skyder den i numsen. Ja, okay, prøv det. Jeg tog det der. Sådan der. Jeg ved ikke, om det er død, eller om den bare drukner. Nej, Er den færdig? den er død. Vi skal lige vi må finde nøglen til det sted, mand. Der er en kælder hernede. No. Ah! Hvad er det? Jeg er bange for dig. It's a big one. Hjælp! Jeg fangede hende. Hvorfor er det også det? Det er Biker Jens. Det er Biker Jens fra Mars. Det er Jens Rome. Han er ikke død. Det er Biker Jens. Jeg kan hoppe! Han kan hoppe! Og det kan jeg også. Så fedt er det. Han er ikke udvist. Abandoned rubbish. Jeg kan ikke lukke den her skab. Hold da op mere herinde. Måske. Det havde jeg slet ikke tænkt på at have en fange. Det var sgu da ret i. Altid han fange. Der er også en generator. En generator? Det lyder som mange, det der gør det. Jeg tror, der er nogen derinde. Ja, tak. Kommer de udskårende af den? Hvorfor skal den til kælderet? Jeg lavede den, sgu da. Okay, jeg går lige op her. Bare se, om der skal være noget heroppe. Er det okay? Den er låst. Det er ikke så godt. De er ikke kommet ud endnu, vel? Kom herud til mig. Okay, de er kommet ud. Det er okay. Jeg er på den anden side. I got it, bro. I got it. Nå, okay. What? Har du sat en fakkel der? Ej, genialt. Nej. Det er ikke mig. Nå, okay. Kan vi gøre noget med de her fakler, eller? Eller de der generatorer og sådan noget? Hvad? Jeg skal Jamen, ikke, altså, det ved jeg ikke. Altså, de giver jo lidt strøm. Vi kan jo... Der slår noget til. Der er åbnet et eller andet op. Ja, det var nok mig. Jeg har givet strøm i hele området nu. Fedt, mand. Burde vi have sådan noget? Okay, burde vi. Kan du det? Jeg ved det ikke. Er der nogen? Det her giver sten. Det er jo rigtig fedt. Ja. Worth it. Så, nu stopper vi med at regne, dog. Hvordan kunne jeg miste den der? Jeg stak hende lige i baghovedet. Jeg føler, at jeg var her uden at finde nøglen før. Ja, der er i hvert fald en masse untouched trash. Jeg føler bare, at jeg var her sidst, men jeg kan ikke huske det. Mais. Shit! Jeg kan høre så om. Han var på toiletteren der. Forstyrrede lige noget vigtigt. Han er en big boy. It's a big boy. Er du klar? Vent. Okay, han åbner selv døren. Nej, det var mig, sorry. Nå. Flyt dig. Jeg tænkte, det var ham. De bliver smartere og smartere, de her zombier. Ja, de bliver klogere og klogere med tiden, det er rigtigt. Jeg tror, at nøglen er nede i toilettet herude. Det tror jeg altså ikke, den er. Jeg skulle lige til at flexe. De kommer ned op fra. Prøv at stikke hånden ned i toilettet. Jeg gør det ikke. Hopper. Og det er en af de store, det der også. Okay. Fint nok. Okay, ikke fint nok. Det er ikke tid. Sådan der. Men planen er, at vi looter det her sted, vi mener, ikke også? Ja, vi looter det, får det gjort, og så skal vi have fundet et godt sted til en ny base. Jeg vil ikke afvise det her sted et godt sted til en ny base. Men jeg vil også gerne afvise det, for jeg tror ikke, det skal være det her sted. Jeg tror, det er for stort. Men har vi åbnet op for det hele nu, eller tror du? Jeg tror, vi mangler... Ej, der er låst herovre stadig. Hvad fanden sker der? Der er stadig låst her. Skal vi herned? Ja, det så jeg godt. Skal vi bare begge to op dernede, så? Ja, jeg vil lige se, om der er noget... Der er ikke noget herovre. Okay, jeg kommer. Jeg føler, det var det, vi kom fra, men jeg er ikke 100% sikker. Men nu hopper jeg ned. Ja. Det var det ikke. Er du okay dernede? Jeg hørte en masse zombier, men jeg er okay. Okay, jeg hoppede ikke ned alligevel. Nej! Jeg hopper ned herude i stedet for. Øj, der er mange zombier! Jesus! De løber! Ja, tak, mand! Okay. Det er en dårlig idé. Lad os se. Okay, Jeg kan ikke ramme den. jeg er meget infected lige nu. Måske var det der, hvor der er 4 stjerner. Jamen, jeg troede kun, der ville være en af de her baser, men... Er du... Ej, du er død! Crap. Hvordan kan jeg stadig være liv af mere? Vi suffer der concussion. Han er ikke død endnu! Jeg har en i liv, hvad jeg tænker.
Okay, jeg fik min. Og jeg troede din gut døde nemlig, så jeg fokuserede på min. Ja, jeg troede også min døde, men... Det var overhovedet ikke. Det var mange der. Der er lige et par stykker. Hvordan kan jeg miste de der, mand? De var stærke. Okay. Hvor kommer alle de her zombier også fra, mand? Jeg ved ikke. De har været inde i en eller anden... Jeg tror, de har været inde i en eller anden... De har været spærret inde i en eller anden i hvert fald. Ej, de har været inde i de der trailere, som vi ikke kunne komme ind i. Mand. Sneak bonus 3,5 gange damage. Okay, men der er stadig en af de der hurtige bæster i live. Jeg er inde i en af trailerne lige nu. Skal du ikke have noget i loot? Jo, men der er stadig et par stykker rundt derovre. Ej. Ej, der er en gut, der camper min backpack. Men er ham den hurtige? Nej. Hvor er ham den hurtige, mand? Jeg flækker ham, der campede den dag. Okay. Der er en, der har tænkt sig at jumpscare dig nu her. Hvordan tager jeg det ind? Der er en knap til den. Det er ikke F. Okay, men vi skal have fundet ham der, den hurtige der. Det skider jeg på. Du overlevede. Det var godt. Der er stadig en i live herovre. Jamen, vi skal have fundet ham den hurtige, mand. Der løb nogen efter dig. Har du dræbt alle dem? Jamen, det var ikke en af dem. Det var ikke ham den hurtige der. Okay, de kom ud her. Ja, de kom ud af... og hen i den der trailer der, og den her store en herovre. Jeg håber ikke, han er nogen her. Empty cabinet. Oh, shit! Hvad har du fundet? Hjælp! De er et respawn. Der er en hopper! Okay, den hurtige. Du fandt den hurtige. Godt ja, nok. og en, der hopper også. Han er nede. Okay, han er ikke nede. Så hopper der på dig. Tak, mand. Hvad er for en jockey? De spawner oven i mig, mand. Så er der bare the big guy tilbage der. Hvad er du skudvinkler? Okay, ja, crossfire, hallo. Til den her. Hvis jeg bliver ramt en gang, så er jeg færdig. Okay, fedt nok, mand. Vi fik den. Så skal jeg ind og loot det her sted. Det var her, de hopper ud, nemlig. Der er en hardened chest. Den er låst. You're missing the required lockpicks. Jeg ved ikke, hvordan jeg får det stof, mand. Jeg har lockpicks. Hvor fanden fik du dem, mand? Hvad har du brug for? Der står bare, der er sådan hardened. Tech planet, tech junkie, wiring, electrical parts. Jeg læser altså bare hele lorten. Hvad er det værd for? Vi gjorde det. Hvad er der inde i? Der er skud. Dem skal jeg have, fordi jeg har en pistol. Der er solbriller. Dem skal jeg også lige have. Jeg brugte alle de skud, vi havde på maskingevær i natten. Der er shotgun skud, og der er first aid, og beaker, og der er andre ting. Du kan lige tage resten. Wow, slap af med den der. Jeg har lige brugt et first aid kit på mig selv nu. Jesus Christ, der er meget her, mand. Nu kan jeg endelig bruge min pistol også igen, mand. Okay, men lad os lige få lootet det sted. Og så... Hvad er klokken? Hvad de løber om 10 minutter. Lige om lidt. Oh my god. Hvad skal vi gøre? Vi skal tilbage til basen, tror jeg. Kan vi nå det? Eller også skal vi op på taget på den der... Det kan vi jo ikke. Det er døren herovre låst, efter vi tændte generatoren. Jeg skulle lige til at plukke dem. Du skal lige... Det var lige... Chill. Der må der være en nøgle et eller andet sted her, mand. Der er stadig en dør, der er låst her. Jeg ved ikke, om det er en god idé, fordi det plejer til at ske ting, når vi tænder generatoren. Prøv lige. Jo, den er tændt. Der må være en nøgle her et eller andet sted. Ja, det er der jo nok. Så vi er ikke færdige nu. Det er det, spiller på at fortælle os om. Jeg føler lidt, vi er fucked her. Vi kan... Altså, den her, den ser sådan rimelig reinforced ud. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at tage natten herinde i. Det kan vi godt. Jeg kan ikke lukke døren. Lige meget. Vi går ned i kælderen herovre. Så skal vi bygge et eller andet. Det ved jeg ikke. Ned i kælderen. Gå ikke ned i kælderen. Zombie apocalypse, mand. Har du tænkt dig parkour den der? Kan vi ikke bygge et eller andet, så vi kommer der? Jo, sikkert. Jeg vil bygge en blok. Det er en pissefed idé, mand. Gør det lige. Jeg prøver. Der kommer nogen nu, hvad jeg tænker. I see lots of zombies. Hvorfor kan jeg ikke sætte den? Det ved jeg ikke, men... Ups! Sådan der. Jeg kommer lige til at afgive et varsel. Okay, we're good. Okay, vi kommer herover. Okay, jeg har 52 skud. Jamen, jeg har masser af skud. Se der. Bom. Du skal sneak den. Det gør jeg også. Lader du sneak damage på? Ja.
Ja. Så prøv at sætte den og sneak damage på ham her. Hallo? Ej! Ej! Du har ikke særlig mange skud af dem der tilbage. Nu skal vi lige gemme. Ja, tak, mand. Ej, vi skal være heroppe hele natten. Så vi skal holde ud heroppe hele natten, eller? Hele natten. Kan vi lave bål? Ja, det kan godt være, hvis vi bliver koldt. Jeg ved ikke, om det bliver koldt. Okay, men jeg har hjernerystelse i 1,5 time nu. Nej. Jeg er også infektet, tror jeg. Vi skal finde noget honning. Okay, jamen, vi holder lige ud her så til den 18. onsdag. Vi skal ikke bare gunne den hjem, tror du? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Der er en zombie, der løber der. Der er mange, der... Okay. Jeg ved ikke, hvad fanden de jagter, men de løber væk fra os her. Men 4-5 stykker. Nej, tag den igen. Der er flere end 4-5 stykker. Så jeg drikker lige noget vand, fordi jeg er lidt tørstig, mand. Jeg er overcombat. Jeg er også en combat, mand. Jeg bærer rundt på alle mulige ord. Sådan der. Nu er jeg ikke en combat, men jeg kan heller ikke samle mere op. Jeg er stadig ret meget en combat. Jeg kan smide med 3, selvfølgelig. Og det var ikke skid. Okay, fedt, ja, vi har imod stof. Jeg vil bare gerne hjem, hvad jeg siger. Jeg vil bare gerne hjem i basen. Hvorfor blev vi fanget her? Jamen, så lad os tage hjem i basen. Tror du, vi kan det? Ja, det ved jeg ikke, hvor de er henne, de der zombier der. De løb den der vej, stik øst-sydøst for os, og så løb de væk fra os. Der står stadig en derovre, der slår på et eller andet. Ja, reload lige. Det er en god idé. Jeg ser lige, om jeg kan lave nogle flere arrows. Jeg er klar. Okay. Tror jeg. Okay. Ja. Men klar mener jeg, at vi er så godt som døde nu, men... Skal vi skynde os, eller skal vi sneaks den? Jeg tror, vi skal gå stille og roligt, og så... hvorfor gør vi det her? Det, man lærer i det her spil, er, at man skal ikke være ude om natten. Nej. Det er det eneste, man lærer. Man skal ikke være ude om natten. Og hvis du er ude om natten, så gem dig. Og hvad gør vi? For katten. Vi er ude om natten. Vi gemmer os. Der er zombier dernede. Nej, derovre. Der er en hjort der. Stå lige stille, hvad siger du? Stå lige stille. Der er en jockey derovre. Jeg kan godt se den. Men vi fik hjorten. Harvester du den, eller? Det kan jeg godt. Okay, så beskytter jeg dig imens. 20 stykker kød. 6 læder. Jamen, vi får sygt meget 2 nemlig. fedt. Det er super godt. Måske er det sneaking-strategien indtil der vi... Indtil vi kan se basen. Ja, eller indtil vi bliver opdaget. Okay, jeg tror så bare, vi gør det her. Ja, okay, det er ret. Hvad er det værste, der kan ske? Ja. Vi overlever natten her og kommer af med noget af vores skøj. Vi skal have fundet et nyt sted til en base. Det er det, der er planen for dagens episode, altså, vi skal altså ud på en ekspedition bagefter og fundet et sted. Ej, jeg gad så godt finde den bunker der. Jamen, jeg tror ikke, det er et godt sted til. Der er kun én indgang. Ja. Så er det jo nemt at forsvare. Ja. Vi kan ikke flygte fra den, hvis vi bliver overrendt. Jo, kan vi ikke bare grave? Vi graver der bare en ekstra udgang eller noget? Måske. Jamen, så skal vi bare lige have restocket, og så skal vi ud igen, ikke også? Jo. Og så skal vi finde det rigtige sted til basen. Et godt sted at hold up. Hey, glem det. Jeg har lavet den. Jeg lavede den sidste episode. Jeg har bare glemt det. Prøv at se, jeg har lavet den her, hvad siger Prøv at se den her. Wow! Er det en til at... En spræksvendsnøgle ting. Ordentlig toiletter? Den ser harvest ting med. Så når vi harvester, så får jeg mere stof. Okay, men dagen er gået. Er du klar til at komme videre? Yeah. Er det bunker? Er det bunkertid? Jeg kan godt prøve at se, om jeg kan finde den. Jeg løber lige lidt i forvejen til, hvad jeg kan finde. Har du taget alle de skud og sådan noget, vi havde? Som vi havde? Ja, altså... Nej. Jeg er kun med til min shotgun. Ja, det er det, jeg mener. Men jeg har taget pistolskud, så, fordi jeg har en pistol. Ja, tror jeg. Ja, men jeg tror, jeg smed mindre end. Der er i hvert fald nogle... jeg har en masse mørke water. Skib bytte med det. Hvor du løbet hen? Kan du ikke se mig på... Jo, det kan jeg godt. Jeg har fundet nogle freaking træstube. Hele sidste episode rendte jeg også bare rundt og lidt efter træstube. Er det for at stoppe din infection? Ja. Det lykkedes mig også, men nu bliver jeg infektet igen her. Men jeg er også blevet infektet. Jeg skal have træstube. Bare hen og slik på en træstube, mand. Så bliver du rask. Jeg er ikke sikker på, at jeg nogensinde finder den der bunker igen. Jeg har glemt alt om, hvor den var henne. Kan du ikke huske, hvad du var omkring der? Jeg mener, det var sådan sydvest. Ja, dammit. Men hvis vi finder et point of interest, så har træstuben 40% chance for at droppe honning. Jeg ved ikke, hvad et point of interest er, men... Det er sådan en som den der deroppe, vi lige har været inde i. Okay, men kan du ikke kigge på kortet, hvor du har været? Nej, det kan godt. Er du sikker på, at det er den her retning? Jeg tror, det er her. Jeg satte en marker der, hvor jeg tror, det er.
Men hold kæft, hvor skal jeg bruge nogle flere træstube, mand. Ja. Træ til helvede. Hvor meget infection har du? 9,8. What? Jeg har 5,5. Come on. Give honning. Give honeys. Kan du ikke bare sætte øret hen på, og så høre, om det siger... Men helt seriøst, hvorfor er der ikke flere træstube? Hvorfor er det så svært at finde honning? Kan man gro honning selv? Selvfølgelig kan man det. Det du gør, ikke? Bistader. Du finder en bil. En bil. Og så skal den bare have rigtig mange babyer. Og så skal du bare få den til at kaste op. Så får du honning. Ah, det er sådan, man får honning. Ja. Det giver mening. Honning er jo faktisk bare biopkast. Det er rigtigt. Det er mening. Jeg går benhårdt efter træstubene nu. Okay. Jeg tror, vi gik efter bunker. Træstub. Træstub. Vi må også kunne få nogle antibiotics på en eller anden måde. Det kan ikke kun være træstuben, der skal redde mit liv hver gang. Få noget militærbase. Ja, vi lootede. Vi er færdige med den, var vi ikke? Jo, mere eller mindre. Vi flygtede i hvert fald fra den. Jamen, så var vi færdige med den. Jeg tror, der er mere derinde, eller? Nå, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Er militærbasen der, hvor vi skal bygge en base? Altså, det kunne jo også godt være, fordi altså, den er jo stor, og der er et kæmpe tårn og sådan. Var vi oppe i tårnet? Nej. Jeg føler ikke, det her er... Altså, vi er jo snart ved shoppen også. Ja, men jeg føler heller ikke, det her, der hvor vi er nu, at det er der bunkeren lige var. Nej. Det kan godt være, at vi ikke finder den, altså. Men det var også sådan lidt i den modsatte retning af hvad du oprindeligt havde foreslået. Men jeg kan ikke se den på mappet ellers. Prøv at se her, hvad Singer. Men det er jo vel det, der er mening med en bunker. Prøv at se her. Kom her. Mushroom Mining Company. What the hell? Hold der mushrooms her. Hvad fanden er det her, hvad Singer? Er det en elevator? Det er mushroom mining, ja. Der er mushroom. Hej, hvor er det sygt der sted, mand. Vi kan mine mushrooms. Er der noget fedt loot her? Der er fertilizer. Det får vi sikkert brug for på et eller andet tidspunkt. Jeg tror kun det er til at lave svampe hernede. Man kan komme videre ned der. Hvordan kommer vi over til den der? Jeg vil over til den der elevator der. Hvordan kommer vi over på den elevator der? Jeg har ikke lyst til at tage den elevator der. Okay, den går bare herned. Jeg hopper ned. Der er en taske ned. 100 der er gode ting i. Der er aloe vera creme. Sådan, mand. Let's go. Jeg finder også noget her. Nej, der er syg hit. Nej, fedt nok. Så kan jeg syg ting. Ja, det skal du. Det er ikke om han er en hurtig en, ham der. Ammo! Ups, det er shotgun-skud. Den vil du lige få. Ja. Ligger der. Okay, baby. Thank you, Jeebus. Kom. Jeg har fundet en Forge Head, mand. Sådan. Vigtigt. Så hvis jeg læser den nu. Kan vi lave vores Forge? Så, det ved jeg ikke, om jeg kunne. Jeg læste den nu. Den sagde ikke noget, om jeg godt kunne lave den. Jeg tror, jeg skal finde en mere. Legendary parts. Kan vi spise de der svampe uden nogen problemer, eller hvad? I don't know. Man kan komme videre op herover til det. Ja, der var ikke lige så meget mere der. Det kan være, at vi slipper for at gå hele den der lange vej der. Yes! Jeg er ved udgang nu. Så kan man lige skyde genvej. Det vidste jeg ikke. Skal vi gå ned til militærbasen der? Ja. Lad os det. Det var da meget godt. Lige komme ned i Mushroom Farm. Så når vi ikke finder nogen svamp honning, så er jeg sådan lidt... Det er okay. Det er sgu rigtigt. That's all I want, man. All you want for Christmas is honning. Hvor den ligger det dernede, ikke? Endnu en krydsvogn. Jeg satte marker. Det er den anden vej. Vi går den forkerte vej. Okay, altså den der bunker, du fandt, hvordan så det ud? Stup! Jamen, der var bare en nedgang. That's it. Altså et dæksel på jorden, du kunne åbne. Okay. Og så gik jeg derned, og så var der zombier dernede af... Honning? Ikke noget honning. Ingen honning. Vildt nok, jeg får honning på allerførste gang, da du vil vise mig det. Og så får vi ikke noget lige siden. Altså, hvis det ikke var, fordi hvis jeg ikke havde fået noget den der allerførste gang, så havde jeg ikke troet på dig, at man fik honning af det der. Jeg tænkte det nok, mand. Der var honning. Jeg sagde det. Okay, lad os lige se, om vi kan få lukket den her base ned, så. Ja. Fordi vi fik jo... Vi kan ikke låse. Det er jo stop for det hele. Ej, vi må mangle et eller andet. Var vi oppe i tårnet? Nu går jeg op i tårnet. Jeg er ikke sikker på, at vi er oppe i tårnet. Der er en generator herinde. Jeg kan ikke se, om der er nogen steder, hvor det står, at den skal tændes. Okay, du går først op i tårnet. Du har shotgun. Ja, ham med shotgun går forrest. Det er en god idé. Præcis. Pas nu på. What the hell? Pas på, flyvende fugl bag dig! Bag dig! Freaking Christ, mand! Jeg ved godt, det var måske lidt mærkeligt sagt flyvende fugl. Måske skulle jeg have sagt zombiefugl i stedet, men altså... Det er bare fugl. Fugl der bider. Det er så farligt deroppe. Nope.
Har de bare været deroppe hele tiden? Hvad sker der? Nå, du skyder igennem. Der er åben. Ja, tak, mand. Så skal vi reload til lige til. Reload. Reloader. You level 13, og jeg har 4 skill points, jeg kan flække med. Okay. Så langt, så godt. Og de er alle sammen gone? Fedt. Er det det? Er vi sikre? Hallo? Er der flere deroppe? Medical supplies, mand. Shipping, play, crate. Finder bare aldrig noget stof her. Hvordan kan vi gøre, så vi kan åbne døren her? Altså, vi kan lukke Der er jo så mange gode ting her. Der er helt vildt meget Tror du, stof. vi kan vi lukke på den herfra? Der står bare, at den er locked dernede. Tror ikke, vi kan gøre et eller andet, så vi kan åbne? Er det så avanceret? Men vi kan ikke kan vi bruge det her som base, hvis ikke vi kan lukke for det dernede? Nej. Dårligste base nogensinde. Jeg er lige noget at udforske. Vi kunne lukke for det et eller andet sted her. De er stadig locked, de her. Var der ikke en af os, der havde nøglen? Jamen, jeg tror bare, når man finder nøglen, så unlocker den bare det hele. Ja, det tror jeg også. Der er stadig nogle døre, der er lukket her, er der ikke? Men det har vi jo været inde. Nu har jeg været i noget af det i hvert fald. Vi må have misset et eller andet. Vi har været inde i dem i hvert fald. Den er låst, den der. Jeg ved sgu ikke, hvordan vi gør det her, mand. Jeg ved heller ikke, hvorfor vi ikke kan. Vi må misse et eller andet. Ja. I don't know, men hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan vi får unlocket militærbasen, så vi kan låse den og gøre det her til vores hjem, så må I gerne lige skrive det i kommentarerne nedenunder. Men jeg tror, vi slutter dagens video her. Vi er stadig på jagt efter en ny base. Skal det være her? Skal det være, så? Eller skal vi ud på eventyr igen og finde bunkeren? Skid bunker. Vi finder den aldrig. Vi finder den aldrig, mand.